Hej, og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af denne serie med mig i hovedrollen, så at sige. Jeg er en tur i Sverige. Jeg er i Mjølby, AIFF, og vi kæmper. Vi kæmper med alt, hvad vi kan. Der er godt skrald på det her afsnit, tror jeg. Vi skal møde Hundinge, som ligger midt i ligaen, og Sleipner, som ligger nummer 2 i ligaen. Det er nok ikke lige der, vi skal hente vores point, men vi kan måske overraske. Det er der sket før i fodboldhistorien, at der holdt der overrasket. Vi ser vores hold, der ligger under os. Og Majsk Syrenska, de har de tabt i hvert fald. Det er positivt. Så kan vi godt nogenlunde klare os, tænker jeg. Men skal vi spille mod Hundinge? Hundinge? Jeg tror, det er udtalt, jeg ved ikke. Jeg har ingen anelse. Anyway, vi skal i gang. Og der er lige lidt reserver. De kan godt komme afsted, dem her. Jeg lavede lidt om i startopstillingen. Vi kender ikke nogen af spillerne rigtigt nu, så det bliver lidt også med assistentens råd og sådan noget. Vi kører lidt. Vi skal i gang, og vi skal vinde noget, og vi skal ikke til at lære en hel masse følelser. Vi skal ikke have en masse følelser for de spillere endnu. Nu skal vi i gang. Vi skal kunne spille ordentligt. Vi kan score mål forhåbentlig også. Nok ikke lige de to kampe her, vi kommer til at score alle flest mål, men alligevel. Det er igen for at bare sige, jeg tror på jer, drenge. De er meget usikre. Det kan man godt forstå, når de spiller så dårligt her sæson, at man bliver lidt usikker. Nu spiller vi på hjemmebane, vi spiller mere offensivt. Nu prøver vi at presse dem. Helt fra start af. Der er 106 tilskuere, der er en fyldt hus. Jeg tror ikke, det kommer til at gøre nogen store forskel, at der er fuldt hus. Eller det er det overhovedet ikke, men det kan jo være, vi er heldige. Kom så. Vi spiller gul og blåt den her gang. Åh, der er scoring. Vores udlejede spiller kan tabe. Det er alt lidt at lige sætte den op i en offensiv. Og lige lave de der små justeringer, måske. Men vi kommer også foran i sidste kamp, og så videre. Jeg tror faktisk, vi tager en lille smule ned, sådan lidt mere positiv. Og ikke så offensivt. Det kan hurtigt gå den anden vej, jeg er bange for. Jeg tror, der er stor forskel på holdene i den her liga. På top og bund. Har jeg lidt fornemmelsen der. Med sådan en målmandsspiller, så er der i hvert fald stor forskel. Det må vi bare erkende. Det er godt. Arton. Der stod han delme igen. Og der er ikke offside. Men lille var, så var der måske offside. Det kunne jeg godt forestille mig. Nu stopper vi ind, og så roser vi den her gang. Mens der er ikke nogen her bold. Yes, sådan. Perfekt. Spiller godt, drenge. Kom så. Hvad gør vi? Vi gør ikke så meget nu, tror jeg. Samuelsson. Ja, så skal der skydes. Tak. Ah, røg over mål. Jo. Kom igen. Ja. Yeah. Det er ikke det bedste hold på banen lige nu, men 4-2-1. Nu står der 2-2. Der vil strømme, han skal gå ud og sætte mål. Selvfølgelig. Skulle være sætte mål. Det er lige, hvad den her kamp, der mangler. Okay. Altså, jeg synes faktisk godt, vi kan være... Faktisk godt være tilfredse. Det tænker jeg faktisk godt, vi kan. Ui. Det var lige ved at gå galt for os der.
Åh, de fik fridykker næsten der. Kom så. Puh. Ja, ja. Vi lever endnu. Åh, jeg har sgu gjort en skade. Ah, det er godt. Det er godt, det er godt. Vi har ikke nogen med. Okay. Er der Samuelsen kommer ud i din... Eldin Ibrahim Berg... I har... Ibra... Jeg kan ikke udtale det. Det er altså fuldstændig gyldigt. Højre bak. Der. Kom så. Johannes Bak. Det var tæt på. Anstrøm. Jamen, den lever altså endnu, den her kamp. Det er da ikke afgjort. Altså, 2-2 vil også... Åh, vær godt. Jeg er ikke på taktikken endnu. Måske burde man gå lidt mere defensivt, så vi kan forsvare det ene point, men det tør jeg sgu næsten heller ikke. Det er skidt. Det er skidt. Kom nu. Nej. Vi går tilbage til offensiv. Kom så. Nej. Kom nu. Yes, sådan. Godt taklet. Nå. Ej, det er bare ærgerligt, hvis vi skal tabe på den her måde, altså. Altså, vi skal simpelthen... Altså, nu kører jeg bare fuldstændig ultraoffensivt her. Stop tiden. Jamen, vi har ikke noget at skifte ind. Hvad er det der problemet også lidt? Vi har ikke noget at skifte ind. Ui, så er der friløber. Så er det bare afsted, kammerat. Kom så. Sådan, mand. Sådan der. Vigtigt, mand. Vigtigt. Defensiv nu. Stille og roligt. Tempo. Hvorfor sætter man tempo hen? Tempo. Lavere tempo. Ja, det er fint. Lavere tempo. Han skulle have hat-trick, det tror jeg næsten, han har. Var det ikke ham, der skulle have alle tre mål? Cut up? Jo, det var sgu så. Eller først nu, det gik op for mig. Kom så. Det er altså en mandfolkepræstation, det her. Det er virkelig en god præstation. Kom. Sådan der. Point. Et point mod nummer et. Det er... Eddermame godt klaret. Altså, det er det virkelig. Hold den op. Et point mod nummer et. Og Omar Khattab, han scorer simpelthen et hat-trick. Ej, hvor er det vigtigt, mand. Ja, men nu er vi da... Nu kom vi da i gang. Altså, hvis vi får point mod nummer 1, hvorfor skulle vi så ikke kunne vinde over med nummer 2? Altså, jeg spørger bare. Og det er også en hjemmebandekamp, vi har. Der er nogen, der mangler nogle kampe. Naka. De mangler jo bare nogle kampe. Det forstår jeg ikke, det var for, de gør det. Men de mangler nogle kampe, og det kan jo godt komme ind. Ja, det er sådan set lige meget, fordi vi skal stadig have en del point for at komme op af. Så vi kæmper videre. Jeg synes, det her, det var... Det var et godt resultat. Vi ses til kampen om lidt mod nummer 2. Jeg glæder mig rigtig meget.
Så er vi klar til afsnits anden kamp mod Sleipner. Sleipner. Jeg ved ikke, hvordan du udtaler det. Det var lige meget. Men vi stiller fuldstændig samme opstilling. Fuldstændig med ind til. Jeg synes, det kørte så fint, og spillerne er i topform, eller de er i form, eller de kan spille fodbold. Så vi... ja. Vi skal ud og gøre det samme. Jeg tror faktisk på en sejr nu. Det kan jeg mærke. Jeg tror, den kan være der nu. Også fordi de andre hold begynder at stikke lidt af fra os. Så vi skal vinde noget. Så lad os nu se, om vi ikke godt kan få en sejr. Det kunne godt under vores spillere. Og der kom Adam Samuelsson. God start. Ja. Og så er der det forbandede ved det her. Det er jo, at det kan hurtigt ende i noget snavs, hvis vi ikke passer lidt på. Kom så. Nej. Er der offside, dommer? Det var det så ikke. Spændende. Spil videre. Kom nu. Først til den. Sundberg. Pas nu på Lundqvist for Sivan der. Altså, frem med den. Frem. Yes. Han skulle spille ud til kanten der. Det var så en anden kant, jeg var ud til ham. Pynder med. Det er fint. Det er okay. Så jeg skal se de her instruktioner her, fordi... Jeg vil gerne have over kanterne. Og så skal vi altså have... Og at bolden... Vi skal have nogen til at skyde noget mere. Omstilling, ja, det er fint. Jeg skal ud til fløjene, sådan der. Prøv at se, om det ikke lykkes lidt mere nu. Gerne ud til de kanter der, det er der vi er bedst, synes jeg. De har noget fart. Kom så. Fremmanden. Yes, ind over midten. Ja, det er perfekt. Det var lige det, jeg ville have. Tak for det. Ude på kanten, ind over midten. Pum. Den skal vi lige huske at ændre til næste kamp også. Det er det, der fungerer. Så er der bare det defensive. Hvad gør vi der? Ej, det er godt. Det er godt. Og kæft, han er god ham der. Hvad er det? Hans femte mål nu? Hold nu op, mand. 5 mål i 2 kampe. Eller 3 kampe. Jeg tror, han har spillet først. Vi fører. Mål, det er så nummer 1, jo. Det er det så blevet inden den her kamp, faktisk. Ah, det er bare dejligt at kunne rose dem, mand. Vi er tilfredse. Det er altså bare godt. Så har vi 2 point til overlevelse. Men de har en kamp mere end os. Eller mindre end os, hedder det. Så... Vi bliver ikke truet bagfra lige umiddelbart. Det er godt nok. Nu skal vi altså bare blive ved med at bygge på her, drenge. Blive ved med at bygge på. Kom så, ind over med den. Lige nøjagtigt, det jeg vil have. Altså, det er sådan en simpel Lower League-spil. Altså, bare ned til baglinjen og så ind over med den. Det er ikke kønt, men det fungerer sgu. Især når man spiller på de her niveauer her, så er der ikke noget med flotte driblinger og alt muligt. Fordi så ender det med sådan noget. Vi skal bare ned til baglinjen og så ind over med den. Vi skal også se på noget udskiftning nu, kan jeg se. Ja. Bergovic. Ej, jeg har ikke lyst til at skrive de her angreb ud. De spiller jo egentlig meget godt. Jamen, jeg har ikke noget at skifte ind.
Vi har ikke noget at skifte ind for pokker. Ej, jeg kan lige godt love det der med at skifte ind, fordi det kommer til at sejle. Skifte en ud. Sæt en høj kant ind på venstre kanten. Jeg ved ikke, hvor meget det gør, hvor godt det bliver. Jeg tror faktisk, jeg vil prøve at lige køre noget defensivt nu. Det trænger vi til. Tæt på. Kom så. Ind over med den. Jeg satte frem med den. Frem med den. Ja. Det er egentlig okay. Kører godt. Samuelsen. Bling. Ja. Vi vinder. Det er det vigtigste. Ja, det er godt. Første sejr. Ej, hvor er det vigtigt. Fyha. Det trængte vi til. Den trængte vi eddermame til, den der. Det er altså bare godt, der. Det er rigtig godt. Det må jeg bare sige. Det må jeg bare sige. Vi gør et år. Der er den, der ikke sidder helt rigtigt her. Fint. Vi klarer den. Heldigvis. Så at sige. Ja. Det går faktisk okay. Jeg er egentlig ganske tilfreds. Kunne have været værre. Det må jeg sige. Altså, vinder over topholdene her. Vi har sådan midterhold de næste par gange. Og så kommer vi mod nogle af bundholdene, som vi kæmper med. Så vi skal kæmpe videre. Det skal vi. Det er ikke umuligt. Det er bestemt ikke. Hold da op, mand. Jeg er lettet. Jeg er helt lettet. Det betyder rigtig meget for mig. Nå, vi slutter for i dag. Jeg tænker lige, at vi slutter med et billede af vores gode ven her. Vores gode gut. Gutdan. Manden, der ikke kan afslutte, har simpelthen scoret 5 mål i 3 kampe. Det er fantastisk. Tusind tak for nu. Kan det godt. Hej.